Velkommen til den her video. I dag der skal vi spille gratis spil på nettet. Men den er lidt anderledes i dag. I dag der skal vi spille Halloween spil. Så det skal vi nu. Du skal bare helse. Jo, det er fordi det er Halloween. Og så vil vi se lidt uhyggeligt ud. Så jeg er en vi er to muddermænd. Eller mudder kvinde og muddermænd. Så nu vil vi starte. Var det 2 player? Ja. Nej, skal det ikke det. Jeg vil være ja, ham der. Hvem vil du være? Hvor står hej? Okay. Hej. Hvad? Oh yeah. Nå nej, det er de her DK og... Nej! Ja. Giv mig min bog! Nej! Nej! Oh damn! Fuck dig! Nej! Fuck ja! Okay! Nu bruger vi sådan nogle tricks, bare, så gør jeg også bare sådan... Hvorfor bliver K-knappen ikke? What? Sådan der. Giv mig bolden. Nej! No! Okay. Olé! Nej! Nej! Giv mig bolden! Nej, seriøst! Nej! Giv mig bolden! Nej! Nej, seriøst! Ej! Ej, det spørger nu! Nej! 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 Åh, ja! Nej! Seriøst? Åh, frik! Seriøst? Åh, damn! Nej! Jeg kommer! Nej! Seriøst! Kom ind, kom ind, kom ind, kom ind! Ja! Nej! Ja! Nej! Jeg vinder den her. Nej! Jeg sagde alt for... ja! Hvem siger ikke, hvad Jordan lige kan lave... Nej, seriøst! Seriøst? Seriøst? Nej. Damn. Nej, hallo? Jo. Okay, så gør jeg det samme som dig. Dominated! Kan du nå det? Kan du nå det? Fuck. Your daddy! Hvad gør jeg? Nej, seriøst? What? Seriøst? Ja, seriøst. Nej, hvad er det? Nej, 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 kom ind. Nå, det var første spil. Nu skal vi ind og finde et andet spil. Jeg er det bedste. I'm the best. I'm the best. You're the best around. You're the best around. Okay, skal jeg bare starte? Wow. Hvad er det her? Det er øjne, tror jeg. Okay. Det er en mundskærm. Er det? Jeg har en idé, hvis man kan det. Det kan man så ikke, nej. Jo, der. Og så tager jeg... Det er dope. Ah. Wow, det var en. Nu ligner vi en kat eller sådan noget, hvis der er, jeg tager den på. Hvad fanden er det, jeg laver?
Seriøst? Jesper, skal jeg ringe til mig, når jeg filmer? Kunne det ikke være sjovt at lave sådan et, hvor... Kan vi ikke... Fuck, er det ikke en kedelig næse, eller hvad er det? Nå. Det er bare... What? Ja. Vi kan have mustache. Det ser ikke dumt ud. Er der seriøst kun én næse? Nå. Så må jeg gå med den næse, jo. Så må jeg give den... Altså den der, jeg skal give. Altså din tur. Men så må de jo kommentere for, hvem der synes, der har gjort det bedste. Ja, den er lidt grim i hvert fald, vil jeg sige. Det er lyst, altså. Look. Kæft, noget kedelig musik, der er i spil. Den der er jo okay. Fuck den der. Væk med den. Men det var dig, der tog den derhen, jo. Jamen, jeg vil ikke have den alene. Det er øjne, som du selv sagde. Nu skal jeg lige være kreativt øjeblik. Man kan jo også være lidt kreativ. Med det her. Wow, det er med en emoji. Ja, det er det. Med det her. Det er med tand. Den er en baby nu. Den er sej. Det vil jeg købe. Det går næsen! Det går næsen! Næsen! Mm-hmm. Prøv lige at se den. Prøv med den. Må jeg lige prøve at se den med den? Den her. Ja. Yo! Det ser no dope ud. Jeg kan ikke lide den. Det er mit græskar. Det er dit græskar? Okay. Så må man jo kommentere, hvem der gjorde det bedst. I må kommentere, hvad for en der var den bedste græskar til den her. Jamen, skal vi finde et spil mere som det? Vi fandt det tredje og sidste spil. Og det kommer henover, og jeg starter over. Og det vi sætter den på easy, fordi man kan kun spille på easy. Ja. Men, og man har kun sit... man har kun sit kund af det her. Beautiful. Exactly, my dear. Og jeg har masser af tid. Wow. Hvad skal jeg så vente på, tiden går, eller hvad? Hvad så? Lad pis, så kommer jeg ikke videre. Så kom i gang. Nå, du tager den svære først. Hold op. Det er en klovne, men det er faktisk mega nice. Tisdag. Det er mega nice. 30 sekunder. Hold op. For helvede siger, når du har gjort det. Hvad fanden er det? Lord Voldemort næser, eller hvad? Ja. Nu skal du være hurtig. Nu skal du meget nice. Nå. Okay, du får se, og du gør den der værre end mig. In the kitchen, I need a setup. And it got ya. Det er ikke videoen er ikke lavet til at sidde og synge BTS'er. Ja, okay, den blev meget bedre end sidst. Ja, det var den handicap der sidst. Hvad skal du skønne dig? Nej, nå lige. Jeg fucking dør, hvis du kommer. Jeg vil gerne, fordi du kommer også til at lukke mig. Hvad? Jeg kom videre! Hvad er oddsene for det? Ej, okay! Ja, den kommer jeg da i hvert fald ikke videre ved nu. Og what? Du har 18 sekunder. Det skal jeg godt nu. 15, 14, 13, 12, 11, 10. 9, 8, bare før jeg kan drille dig lidt. Hvorfor skal jeg? Tak.
Ja, den har du tabt i hvert fald. Det ville jeg godt nok mærke, at jeg ikke måtte lide sådan. Hvad hulen er det, var det? Klappen blev pæn. Ej, ja. Næsten. Jeg tror, du får F for den der. Hvor er hulen er det? Det er meget handicap i måden. Prøv at se. Den er flot. Hvad fuck? Hvad fik D? Okay, nu tager jeg lige den en gang mere, for jeg ved godt, jeg har vundet den her. Ja. Tror du, jeg skal tage flagermusen først eller den anden? Ja, flagermus først. Tænk du bedre end mig? Det kan jeg slet ikke. Jeg går da nu ret til det, der vi egentlig skal. Jeg ved, om den går igennem. Jo, hvad? Jeg går videre! Hvad er oddsene lige? Så mange. Sidste! Så tager vi den. Oh my god! What the hell? What the hell? What the hell? Den vinder du ikke, den der. Er det egentlig sikkert? Hvad skal vi have lavet? Den her, den glemmer man i hvert fald ikke, så skulle man have kræftet, om der var multi-low helmdekop. Hvad fuglen er det her? Åh, oh, her skal wow. Det går ikke ud over det hele, man. Er det faktisk okay? Det blev det da. Jeg er pænt. Det ligner noget kartofler. Det er ikke det, det p, det der. Nej, jeg ved ikke, hvad fanden er det der? Det er en hånd, åbenbart. Hvor er det der? Nå. Jeg vandt 2 ud af 3. Og Katrine, hun vandt den midterste, må man sige. Men ja. Yeah. Der er ikke meget at sige herfra, en tak til min dejlige kæreste, at hun ville være med. Og så vil jeg kun sige til jer, like den her video, subscribe til den her video, og gå ud og skræmme nogle mennesker. Så er der ikke meget at sige herfra, end... Lev vildt, guys.